Herude gynger jorden, når man går på den. Det er fordi grundvandet står højt. Når det regner, bliver markerne til sump. Og så er det, at dyrene synker i og skal trækkes op med kæder og maskiner. Der var en ko, som sank så dybt, at den helt forsvandt. Først et halvt år senere dukkede den op igen, opsvulmet som en ballon. Koen fødte en kalv med 2 hoveder. Et kalvehoved og et menneskehoved. Sådan en vandskabning må ingen se. Det ved alle her. Men bonden beholdt den. Kort efter fik kvæget galskab og trommesyge, og kvinderne tabte deres ufødte børn og deres forstand. Mændene samledes på kroen, og en tidlig morgen, før fanden fik sko på, trak de bæstet ud i mosen, hvor det sank i med et jammerligt brøl. Siden har der ikke været bøvl med hverken dyr eller kvinder. Skal du bare klikke for dig? Eller... Fanden, det kan jo ske for os alle sammen. Nu får du i hvert fald en chance mere. Det er da noget af det, der er det gode ved politiet. Jeg sker vel heller ikke så fandens meget, så det gør noget. Nej. Men det, der sker, det rapporterer du bare til mig. Bare det mest almindelige, så jeg kan se, at du har styr på det. Ja, selvfølgelig. Så skal vi nok få sendt dig tilbage til København. Hvis du da skal tilbage. Det kan være, du bliver helt glad for at være her. Mundo. Hvad nu, hvis du finder en lille ny konehoved? Alene? Nej. Med politimesteren på Tønder. Moin. Ja, det plejer vi at sige her. Det betyder både farvel og goddag. Hvis du får nogle problemer med tumberne, så ringer du bare til Tønder. Hallo. Nå. Dag. Dag. Dr. Serlang. Den lokale kvaksalver. Robert? Jeg bor på den anden side af gaden. Velkommen til. God tur. Jo, lidt længere, end jeg havde regnet med. Ja, jeg er selv fra København. Eller fra Vium. Men det går ud på et herover.
Jeg skulle bare have været her et par uger i sin tid. Vi har så meget at snakke om os to. Det skal nok blive godt. Spiller du kort? Nej, desværre. Nå. Den gamle spillede ellers. Og købmanden og præsten spiller også. Det gør jeg desværre ikke. Så er noget, du lige skal vide. Folk her havde jo helst set en landbetjent med lokalt blod i årene. Her vil man gerne klare tingene selv. Ja, vel. Så er det godt for alle, at det ikke kommer til at vare så længe. Men i virkeligheden kom jeg jo bare for lige at aflevere katten her. Det er den gamle landbetjent. Jeg har bare passet den, indtil du kom. Ellers ryger den i mosen. Vi kan desværre ikke tage telefonen lige nu. Læg en besked efter biptonen. Moin. Hallo. Det får du ikke meget ud af. Den nye er der ikke mere. Den nye? Ja, han er i hvert fald nyere end ham, den gamle. Han kom ind fra Tønder, men der var ingen, der brugte ham. Hvorfor ikke? Inge-Lise Buhl fra maskinstationen. Robert. Du har også ham den nye. En kort bemærkning. Godt. Altså, godt, at du er her. Jamen, er han bare rejst fra hele butikken, så eller? Nej, han forsvandt. Forsvandt? Som man nu forsvinder her. Så skal jeg vist ikke sige mere. Nå. Morgen. Det er jo faste pladser her, jo. Og det er da sjovt nok. Den gamle landbetjent, den kommer også ved den her til at fikse sådan en bajer. Jeg er så den nye, så jeg skal bare bede om en vand. Ja. Sådan en dansk vand. Meget gerne. Er nogen af jer, der ved, hvor den nye cykelhandler er henne? Er han forsvundet? Hvis ikke du kan finde ham, så snak med en psykolog. Psykolog.
Det er hos Josefine, Hanne og Lille Piv. Vi kan desværre ikke tage telefonen lige. Forstyrrer jeg? Det er mig med cyklen. Glem det, jeg sagde om cykelsmeden. Hvad sagde du om ham? Det med mosen. Du sagde ikke noget om mosen. Og så bare glem det alligevel. Er der sket noget? Kan jeg stole på dig? Jeg er jo landbetjenten. Hvad hvis man vil skilles? Ja, det er jo ikke rigtig en sag for politiet. Hvis ens mand banker en. Gør han det? I går stak han mig en lussing. Bare sådan. Bare fordi jeg sagde, at du så sød ud. Dit billede var i ugeavisen. Så var lidt at bede om det, var det ikke? Ønsker du at anmelde ham? Jeg har flere gange været ved den gamle landbetjent. Han slår til hjørnet, og så fik jeg bare flere tæsk. For en måned siden måtte jeg til Dr. Særlang og blev syg. Se. Det der skal du ikke finde dig i. Vi har en datter. På 9 år. Slår han også hende? Ikke endnu. Det er hende, der går med barnevognen, og Nå, hvad? Jørgen er farlig. Hvordan farlig? Det har du slet ikke fantasi til at forestille dig. Nu ved du det i hvert fald. Ja, når det er nu politiet, der spørger, så jo. Jørgen, han har før brækket både arme og ben og næser på folk her i byen. Det er jo mest, når han er fuld. Men der har aldrig været nogen anmeldelser. Nogle anmeldelser? Nej. Hvem skulle turde have anmeldt Jørgen? Hvad med konen? Ja, det er slet ikke konen. Nej, men slår han hende? Ja, den gamle landbetjent, han mente jo, hun slog sig selv for at få opmærksomhed. Ja. Hey, jeg har fået din journal fra København. Og jeg tænkte på, om du ikke har brug for nogle flere piller. Til sådan lige at falde lidt ned på. Efter alt det. Det er der styr på.
Det er Robert. Skarlig politi. Købmand Mos. Hvad fanden laver du? Jeg er på patrulje. Er der sket noget? Ja, jeg har fanget en butikstyv. På fast gerning. Ja. Ja. Kommer du, eller hvad? Moin. Den er lige herinde. Tak. Der er noget, der er blevet stjålet. Han har stukket op under frakken. Og hvor er tyven? Ja. Kom så ud med dig. Her er banditten. Knud hedder han. Hvad hedder du med en Knud? Langfinger. Langfinger kalder vi ham. Er det første gang, du er på kant med loven, Knud? Ja, Robert. Sådan gør vi ikke her. Den gamle landbetjent, han plejede lige at stikke dem i papperkassen, og så var den pottet ud. Jeg slår ikke på børn. Nej, men hvis du skriver ham, så blander de sig ind fra tønder af. Og så får han bare endnu værre klø, når han kommer hjem. Og der kan jeg godt love dig, der bliver sat ras med ikke lagt fingre imellem, du. Aha. Okay, Knud. Du får en advarsel denne gang. Ikke? Næste gang så falder hammeren. Stik så af med dig. Dag, landbetjent. Dag. Jeg forstod, du har snakket med min kone. Jeg ved ikke, hvem du er, eller hvad du taler om. Jeg vil godt bede dig om at forlade min bil. Hun har vist dig sit ar. Det er et, hun selv har skåret. Ved bunden af en knust flaske. Det er så påstand mod påstand. Jeg vil godt have, at du forlader min bil. Ved du, hvad det her? Inge-Lise med en brødkniv. Altså, hun har været forstyrret i hovedet, siden hun fik Dorte. Bims på sin egen måde. Så skal hun jo have hjælp. Jeg elsker hende. Jeg elsker hende, forstår du det? Og jeg passer på hende. Men du gør hende urolig. Jeg passer bare mit arbejde. Altså, du har åbenbart ikke forstået, hvordan vi gør tingene her. Købmand Mos havde ellers prøvet at sætte dig ind i tingene. Ikke sandt, Knud? Hvad fanden laver du? Jeg giver dig en hånd med. Ved du hvad, det der, det gør du ikke en gang til. Hvis du passer dit, så skal jeg nok passe mit.
det er Robert. Du har jo ikke ringet til os. Nej, det ved jeg. Jeg vil bare lige sige, at Sønderjylland nu. Det man siger morgen. Og hvad så? Jeg vil bare høre, om jeg kunne komme til at tale med Josefine. Hvorfor skulle du det? Jeg vil bare meget gerne høre hendes stemme. Ja, nej, det kan du ikke. Du får hende bare til at græde. Hej. Man kan godt se, at du ikke er her fra byen. Sådan som du hænger vasketøj op. Der er jo ikke noget system i det, du laver. Prøv at se, hvordan naboen han har gjort. Her i byen hænger man håndklæder ved sine håndklæder, og så bukser, og så sokker. Parvis. Er det sådan, du gør? Nej. Men jeg er heller ikke her fra byen. Jeg er fra Åbenrå. Så. Nu er vi ligesom dem. Jeg er fru Normal. Hvorfor udspionerer du mig? Det er ren rutine. Så du keder dig allerede? Nej. Jeg prøver på at finde ud af, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Hvad har du så tænkt dig? Med hvad? Ja, med mit liv. Hvad vil du have, jeg skal gøre ved det? Jeg har fortalt om min mand. Ja, jeg synes, I virkede meget glade for hinanden. Det er skuespil. Jørgen spiller for byen, og jeg spiller for dårligt. Jeg tror, vi ser tiden lidt an. Til at få nogle bank igen. Så længe der ikke er en sag, så kan jeg ikke gøre noget. Skal der være noget brækket, eller er det nok med et blåt øje? Eller skal nogen dø? Den går ikke. Det er ikke efter bogen. Var det ikke noget for dig, landbetjent, det der? Hvem var det? Ja, du skulle da damefrisøren. Lone TP. T, det står for 1000, og hvad tror du så P står for? Man har måske sin egen lille damefrisør hjemme i København. Nej. Du er måske mere til unge mænd. Ej, lad nu landbetjenten være. Der er jo også giftekoner her i byen. Ja, man hører da et eller andet. Jeg synes, at landbetjenten han bliver så tavs. Jo, men når man tænker på, hvem hun er gift med, så tror jeg sgu også, jeg vil blive lidt stille. Hvad er det, vi snakker om? Hvad er det, vi taler om her? De snakker om din kone. Og hvad er det så, vi siger om Inge-Lise? Du skulle til at passe lidt bedre på hende.
Serlang, så har vi et problem. Ja, Inge-Lise kom her i morges. Temmelig forvirret med blod i hele hovedet. Jeg har lige givet hende noget beroligende. Jeg skal lige love for, hun er beroliget. Hun har kun fået det sædvanlige. Så det er ikke første gang? Nej, det er sket før. Men det er første gang, hun ikke vil tilbage til sin mand. Hvad har hun sagt? Der er blevet snakket nede på krogen. Så er Jørgen blevet jaloux. Du siger, at vi havde et problem. Ja, problemet ligger her. Hvad stiller vi op med hende? Hvad mener du? Du lader vel sove her? Nej, hun kan ikke ligge her. Nej, jeg får patienter. Du har dopet hende til bevidstløshed, som hun vil sove på sofaen inde i stuen. Er du sindssyg? Jørgen, han kommer og splitter hele klinikken ad. Hvad foreslår du så? Jamen, jeg foreslår ikke noget. Det er dig, der er politiet. Du må se for at rydde op i dit eget rod. Hvad skete der? Det ved du vist godt. Der blev snakket ned på krogen. Hvor flygter vi hen? Jeg kører dig til Tønder. Jeg skal ikke til Tønder. Der har jeg været. Du skal ikke til Tønder, og du skal ikke hjem. Hvad fanden skal du så? Du har jo ikke fattet en skid. Har jeg kun det, der er. Der er ikke andet. Det hele er bare mudder og køer. Og gummistøvler. Du skal tage mig væk herfra. Væk fra Jørgen. Det kræver en politianmeldelse. Men det ved jeg ikke, om du er klar til. Okay. Jeg skal ringe hjem til min datter. Det var Jørgen. Hvor? Hvorfor er du her egentlig?
Det er sådan noget, man gør, når man vil videre op i systemet. Så det er karrierehensyn. Man kan godt kalde det. Det er ellers ikke, hvad jeg har hørt. Der er nogen, der siger, at der er noget galt med dig. Ja. Og du er blevet sendt herover som en straf. Er det en straf at bo her? Der er også nogen, der siger, at du er blevet skilt. Det skal vi så ikke snakke om. De siger, at det er, fordi du i virkeligheden er bøsse. Jeg er ikke bøsse. Kan du bevise det? Jeg har en datter. Aha. Hvad hedder hun? Josefine. Hvor gammel skal Josefine så forestille at være? Hun er snart 8. Hende har vi ikke set meget til. Nej. Det er jeg heller ikke. Faktisk er flere måneder siden, jeg har set hende. Hvorfor det? Sjovt nok, så tror hun, jeg er i Australien. Er det sjovt? Hvorfor er du i Australien? Fordi det var det land, der var længst væk. Hvorfor er du her, Robert? Jeg har gjort noget frygteligt. Hvad er det, du har gjort? Jeg trækker en pistol mod min kone. Hvorfor det? Fordi hun var ved at tage det helt fra mig. Jeg vil gerne hjem nu. Går du? Hvad med den anmeldelse? Glem din forpulte anmeldelse. Hvad er det for en syg leg, du har gang i? Hvor skal du hen? Nå, hjem til flere tæsk. Hvad du ikke? Forstår du ikke det? Hjem til min datter nu. Slip mig. Forstår du ikke? Slip mig! Skarlig politi. Det var så blevet stjålet denne gang. En ghettoblaster ude fra gaden. Det var så kanon godt sted af sådan en stående. Nå ja, men jeg sætter nu med varer, hvor det passer mig. Så må de unge lære at holde nallerne for dem selv. Og det lærer de kun, hvis man sætter sig i respekt. Jamen, så kom derud. Så betjenten gerne vide, om du er i paposkrinet, eller om du skrives. Undskyld. Du skal da ikke sige undskyld. Hva? Det er jo sådan, de skal have det. Så kan du lære det. Hvis man skulle få gæster. Moin. Hvad hedder bamsen? Buller. Hvad er der sket med hans fod? Den har slået sig. Hvad er der galt?
Luk op, så her! Er min kone her? Ja. Godt, så vil jeg godt tale med hende. Nej. Du må ikke lukke ham ind. Så smæk ham ind! Du lukker mig ind. Slå dig til, mand! Hvordan så han ud? Jeg bliver nødt til at tale med hende. Hun har ikke lyst til at snakke med dig. Bare 2 minutter. Hun har ikke lyst til at snakke med dig, siger jeg. Jeg vil jo bare sige, om hun har det godt. Hun har det fint. Så lad mig høre det fra hende selv. Hvordan går det? Det går. Hvad sagde du? Jeg ikke, om du havde nogle af de der piller der. Hvad er det for nogle piller? Dem der, vi snakker om. Ja. Robert, du skal glemme hende, Inge-Lise. Jeg har selv været på den galej. Er det noget med, at Jørgen slet ikke er far til lille Dorte? Hvor har du det fra? Jeg er jo politiet. Nå. Jamen, så er han til gengæld far til mindst 7 af de andre unger, der render rundt her i byen. 7? Jeg er jo lægen. Og så mangler vi jo stadigvæk en 4. mand. Til vores kortspil. Nej tak, jeg vil godt bede om lidt. Nå, så er lille Dorte igen ud med barnevognen. Hvad sagde du? Jeg siger, at nu er lille Dorte igen ude at trille med barnevognen.
Undskyld. Jeg er så tosset herinde. Så, rolig. Du skulle have taget mig væk herfra. Jeg kan tage dig med til København. Jeg vil til Åbenrå. Så tager vi til Åbenrå. Lover du det? Jeg lover det. Læg dig hos mig. Kom. Læg dig hos mig. Jeg skal mærke dig. Jeg skal mærke dig. Inge-Lise!
Ja, det er Tønder Politi. Der var så min tilståelse. Hvad var navnet? Hallo? Det var et uheld. Robert? Det er Særlang. Særlang. Ja, jeg ringer fra maskinstationen. Du bliver nødt til at komme herhen. Inge-Lise er død. Jeg må forberede dig på, at hun har ikke noget kønssyn. Hvad er dødsårsagen? Ja, det er jo hjertestop, og så er det mange slag, ikke? Jørgen? Ja, hvem ellers? Nå. Hvad siger du så, Jørgen? Sidst jeg så hende, der var hun i live. Jeg sværger. Så du mener måske, hun er stødt ind i en dør? Er det derfor, hun ser sådan ud, Jørgen? Tror du, vi er idioter? Indrøm dog, at det er dig, at du har slået hende. Ikke? Jo, jeg slog hende. Men det plejer hun sgu ikke at dø af. Sidst jeg så hende, der var hun kraftedeme i live. Og hvordan fandt du hende? Det var Dorte, der fandt hende. Ja. Og så vil jeg gerne ned til min datter. Ja. Jeg går ud for, at du vil bede om assistance fra Tønder Politi. Ja, det må jeg til dig. Men er det ikke næsten for nemt? Nå, altså, du har jo lige hørt Jørgen. Han har jo så godt som indrømmet, at det var ham. Det er bare ikke, som du tror, det er. Det var mig, der slog Inge-Lise ihjel. Hvad er det for noget vrøvl? Det kan godt være, at du føler dig skyldig, men det er jo ikke det samme. Måske har du været indirekte årsag til, at de kommer op og skændes. Det bliver man ikke morder af. Men du skulle aldrig have inviteret hende hjem. Og det vil komme frem. Og det vil også komme frem, at I har stået og pjattet og kysset ned i din have. Robert. Altså, hør her. Det er heller ikke så godt for mig, hvis Tønder begynder at efterforske sagen. Inge-Lise, hun tog jo en del medicin, som jeg ordinerede, og ja, jeg fandt dem heroppe på gulvet. Ja, det kan godt være, hun har taget for mange. Ja, det er først sket, at hun har været indlagt i Tønder for overdosering. Og jeg har så fået en påtale. Hvad er det, du prøver på at sige? Jeg mener bare, skulle vi ikke slå koldt vand i blodet, som man gør her? Sinde med at vinde. Jeg skriver en dødsattest, som ikke vækker for meget opsigt. Gør ikke stort nummer ud af det. Vi skriver bare hjertestop. Andet behøver der sådan set ikke at stå. Det er ikke helt så vågner det. Nej, men det er heller ikke løgn. Altså, hvis Jørgen bliver anklaget, så er vi flere, der bliver inddraget. Ikke? Det er der jo ingen grund til. Vel, Robert? Og hvad med Dorte? Hvad med lille Dorte?
skal hun miste både sin mor og sin far på én gang. Der er sket en tragisk ulykke. Inge-Lise Buhl er død. Dr. Serlang har tilset hende og kan konkludere, at Inge-Lise Buhl er død som følge af et hjertestop. Det var kærligheden, som for år tilbage bragte Inge-Lise Buhl her til byen. Hun var fra starten en fremmed fugl. Og man må vel sige, at hun aldrig rigtig faldt til her hos os. Måske vil en og anden, som står her i dag, mene, at vi kunne have taget bedre imod hende. At vi kunne have hjulpet hende. Men det er jo ingen hemmelighed, at Inge-Lise havde et vanskeligt sind. Og det er svært at hjælpe den, som ikke vil hjælpes. Lad os derfor her i sorgen ikke anklage os selv, men i stedet glæde os over, at Inge-Lise omsider har fundet fred. Så har familien bedt mig sige, at der efterfølgende vil være kaffe på kroen. Jeg vil foreslå, at vi holder et minuts stilhed til ære for afdøde.
øje med Jørgen. Hvorfor det? Folk kan tage meget her, men ikke en hustrumorder. Jeg må snakke om hustrumorder, det var et hjertestop. Det er bare et godt råd. Hvis Dorte skal beholde sin far. Gå ud og hent ham. Gå ud og hent ham, sagde jeg. Blander dig i noget, du ikke har forstand på. Det bliver værst for dig selv. Jørgen! Jørgen, kom nu ind. Det skulle du ikke have gjort. Find Dorte. Dine støvler. Jørgen.
Er der nogen herinde, der har set Lille Dorte siden begravelsen? Eller ved, hvor hun opholder sig? Jeg gider ikke blive holdt for nar længere. Så du er tilbage til København igen? Det skal ikke være længe. Nu overlader den her sag til politiet i Tønder. Jamen, hvad skal Tønder blandes ind i det her for? Så længe I ikke fortæller mig, hvor Dorte er henne, så overgår den her sag til Tønder politi. Så vi er ikke meget for at have dem fra Tønder rendende herude. Det høres. Og vi mener selvfølgelig heller ikke, at Dorte skal være alene med Jørgen. Jørgen er hendes far. Jo, men Dorte er sgu da bange for Jørgen. Det var trods alt også ham, der slog hendes mor ihjel. Hvem siger det? Hvem siger det? Hvem er det, der siger, at Jørgen slog Inge-Lise ihjel? Hvor er det, de har det fra? Når nu taler om det, hvem var det så egentlig, der slog Inge-Lise ihjel? Hver gang, at Dorte hun gik tur med sin barnevogn, så fik hendes mor tæsk. Og det vidste I alle sammen godt. Og hvad gjorde I? Økotag. Hvad gjorde du, Hansi? Hvad gjorde du, Helmut? De sad og bællede bajer, og så må de klare sig selv. Det er sådan, det fungerer her. Alle ved alting, men der er ikke nogen, der siger noget. Og nu er den lille piges mor død. Jo, hvis du er den mening, så... Nå, så siger vi, hvor hun er. Vi kan godt låse op. Det er politiet, Dorte. Du må hellere låse op. Ja, du er selv, der vil være derinde. Dorte. Det er Robert. Hej, Dorte. Har bålet nok hyggeligt? Dorte, folk siger så meget. Men det var ikke din far, der slog din mor ihjel. Det var et uheld. Det var et hjertestop. Det siger lægen, og han ved, hvad han taler om. Jeg så dig. Du kom ud fra vores hus, og du havde blod i hele hovedet. Så du mig? Kan du ikke huske det? Nej. Du blødte. Du havde blod i hele hovedet. Du gik forbi mig. Du ville stoppe ham. Vil du ikke? Dorte, har du fortalt det her til nogen? Nej. Godt. Dorte, lige meget hvad din far gjorde, ikke? Så gjorde han det ikke med vilje. Vel? Og jeg ved, han savner din mor lige så meget, som du gør. Og lige nu, der savner han dig rigtig, rigtig meget. Jeg har selv en datter, jeg ikke har set i lang tid, og jeg ved, at jeg vil blive rigtig glad, hvis jeg fik lov til at se hende igen. Hvor er din bamse? Buller? Derhjemme.
Jussi, det er far. Jeg ringer bare for at sige tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en dejlig dag. Jeg kommer nok snart hjem fra Australien. Så håber jeg, vi skal ses. Det glæder jeg mig til. Det var godt nok lige sagen, som du faldt til her på det sidste. Moin. Gud, ja, det er sgu da dine støvler. Dem skulle da tilbage igen. Jeg tog dem dernede fra mosen. Bare behold dem. Tak. Hvordan går det? Er noget, jeg kan gøre for dig? Jeg vil gerne renses. Jeg vil gerne have en retfærdig rettergang. For hvad? For det, der skete. Der skete jo ikke noget. Jørgen, du er heller ikke. Du er ikke anmeldt for noget som helst. Vel? Godt, så vil jeg gerne anmelde mig selv. For hvad, Jørgen? Helt præcist. For det med Inge-Lise. Det var et hjertestop. Ikke? Så ringer jeg selv til Tønder Politi. Tønder Politi? Ja, så kan det være, at de kan anholde mig og finde ud af, hvad der er sket. Prøv at lade være at tænke på dig selv, Jørgen. Dorte skal have en far. Det er ikke en far, der sidder i fængsel. Vel? Det var ikke mig, der gjorde det. Nej. Men prøv at forklare det til Tønder Politi. Jeg ordner tingene selv. Kvaksalverne der har nogle piller, som kan hjælpe dig igennem det. Gå ind og snak med Dr. Særlang. Han kan hjælpe dig med det der. Det er fuldstændig som at se den gamle landbetjent. Der var sgu også søg i ham. Jeg troede sgu, du var bøsse. Ja, men sådan drikker bøsser altså ikke. Ja, det var sgu da noget, du troede. Det troede I sgu da også. Der er nye pladser. Har jeg ikke sagt til dig, at du ikke er velkommen her? Hvorfor? Jeg betaler kontant. Du ved sgu da godt, hvorfor. Nej. Gå nu hjem, Jørgen. Hvis I smider mig ud, så forlanger jeg kraftedeme, at I siger højt, hvad det er, jeg har gjort. Hvad med dig, landbetjent? Kan du måske fortælle mig, hvad det er, jeg har gjort? For hvis der er ikke nogen, der kan gøre det, så har jeg vel lov til at bestille det som de andre aber. 2 guldøl. En til mig, og så en til ham betjenten over. Du skal måske ikke have nogen. Eller du er måske stadig på piller. Dr. Særlang, han har sgu orden i papirerne. Skål! Skål for landbetjenten og hans gode idéer.
2 mere. Skål. For Dr. Serlang. To svin. Lad os bare få 2 mere. To mere. To til. To mere. Dr. Serlang skulle styre på det. Har du lyst til at snakke om København? Ham dengang du kom hjem og fandt din kone oven på en kollega. Hey. Vil du virkelig skyde dem? Hva? Dem begge to? Det rager ikke dig. Okay. Hva? Vil du det? Hvad skete der så? Jeg kan ikke huske det! Så kom du ind på den lukkede. 3 måneder på et tosseanstand med psykiske nerver, ikke? Jeg har noget til dig. Du var der, Robert. Det var Dorte, der gjorde rent i dag, så fandt hun den under min seng, min og Inge-Lises seng. Ved du, hvad hun også sagde? At hun havde set dig ude foran vores dør med blod i hele fjeset. Fordi du har slået Inge-Lise alt ihjel. Skulle du knippe hende? Skulle du knippe hende? Jeg ser, at du har 2 muligheder. Enten så ringer du selv til Tønder Politi. Eller så kører vi en tur ud i mosen. Så er det hurtigt overstået. Du har glemt det. Nå ja. Men det tør du ikke. Jeg har
ikke rigtig noget valg, har jeg? Nej, det har du ikke. Så har Dorte ikke nogen far. Kan du leve med det? Undskyld, Jørgen. Der er dem, der siger, at du slet ikke er far til Dorte. Ved du, hvad det gode ved det er?
Du er en af Øbotags køer, som har sunket i. Jeg fik nok, men det var noget af svineri. Der er lige noget, vi skal snakke om. Ja. Det er nok bedst, vi går indenfor. Kan vi ikke bare tage det her? Jeg tror, det er bedst, vi går indenfor. Jeg har en tilståelse. Indenfor. Det var ellers noget af et regnskyld i går aftes. Ja. Nu kommer markeren til at stå under vand i ugevis, skal du bare se. Ja, det var noget af et regnskyld. Ja, det må man sige da. Du har en tilståelse. Ja, jeg har ikke fået skrevet de der rapporter der, som du bad om. Ja. Der sker nok bare ikke så meget, så det gør noget. Nej, det er ikke mere, end jeg kan klare. Nej. Du ville snakke om et eller andet? Ja. Du var en lille pige, der savner sin far. Josefine? Dorte. Hendes far hedder Jørgen. Hun ringede til os i morges. Hej, det er Peter. Ja. Hvornår har du sidst set ham? På krogen. I går ved 6-7-tiden. Vi drak nogle øl, og så gik jeg hjem. Ja, det stemmer også med mine informationer. Virkede han meget deprimeret? Hans kone er lige død. Er de hjertestå? Ja, det er rigtigt, ja. Chef? Der er fundet en gummistøvle nede i mosen.
her det er noget rigtig pis. Jeg har den her søster inde i Tønder. Hun har en dreng. Stor dreng. Voksen dreng. En fin fyr. Han kom ud noget snavs. Noget med noget narko. Ja, sådan lidt af hvert. Det er ham, vi har trukket op dernede. Han stod til 3 år. Jeg trak i nogle tråde og fiflede lidt med nogle papirer, og så skaffede jeg ham en cykelforretning her i din by. Ja, det skulle jeg nok aldrig have gjort. Satans også. Men hvis vi nu siger, at eftersøgte Jørgen Buhl formentlig har taget livet af sig selv, vi kalder det selvmord, så lukker vi sagen her. Hvad siger dine mænd? Hvad for nogle mænd? Jeg kan ikke se nogen. Kan du måske? Det er så også noget af det gode for politiet. Men du skal vel også hjem til København. Hallo. Så langt. Jeg kom lige for at aflevere ham her. Ja, vi kan jo også bare smække ham ned i mosen sammen med alle de andre. Jamen så morgen. Kan du allerede ikke lide at være her? Jo, men jeg kan starte ind i København igen, så. Har du ikke følt meget godt til? Jo, men jeg har min datter derinde også. Det er da også rart. Ja, bestemt. Hvis du skal hjem. Hvis? Hvornår, Robert? Vi ved det hele. Hvad er det, I ved? Vi ved, at du slog Inge-Lise ihjel. Det var ikke din mening. Men du gjorde det. Det var et hjertestop. Og nu er du så skudt Jørgen en kugle for brystet. Eller 2, hvis man skal være mere præcis. Vi bebrejder dig ikke noget. Nej, vi savner hverken Inge-Lise eller Jørgen. Der var så meget uro med den. Den uro, den er væk nu. Du er vores mand nu, Robert. Og hvad sker der, hvis jeg bare tager afsted alligevel? Ja, så vil der nok komme nogle ting frem om dig, som ikke tåler at komme frem. Slet ikke over i København. Som sagt, du er vores mand nu, Robert.
7. Sol. Moin. Moin.